Jeg troede simpelthen aldrig, at jeg kunne blive svindlet på den måde. Altså egentlig var det med pengene det mindste problem. Altså det var jo det, at jeg troede, at vi havde en relation. Altså alting nærmest gik galt. Altså startede med, at jeg gik ned med stress for arbejdet. Jeg fik antidepressiv. Så blev jeg fyret fra jobbet, og prikken over i det, så forlod min kone mig. Og så tænkte jeg, der skal ske noget. Jeg kan jo ikke gå i stå her. Så jeg gik ind på en udenlandsk datingside og lavede en profil. Og så fik jeg hurtigt kontakt til den her kvinde, som var rigtig sød, empatisk og interesseret. Og sidenhen så udviklede det sig til videoopkald. Så jeg så hende rent faktisk. Det var fantastisk. Så en dag så sendte hun et billede til mig fra en hospitalsseng, hvor hun lå. Hun spurgte mig, om ikke jeg havde lyst til at hjælpe hende med at betale for opholdet. Og så sagde jeg, nej, det vil jeg altså ikke. Vi har ikke mødt hinanden, og det går simpelthen ikke. Men på en eller anden måde, så fik hun mig overtalt. Og så ringede hun til mig nogle dage efter og sagde, at det hele var gået godt, hun var hjemme igen. Og jeg sagde, ej, hvor dejligt. Altså, men nu tror jeg også, at det er tid til at ses. Og det var så der, at hun ikke ville give mig sin adresse. Altså, hun ville ikke. Og så var det som om, at der eksploderede sådan en bombe af angst inde i mig. Altså, siden der har jeg ikke set hende, og jeg har ikke haft kontakt med hende. Det fik mig bare til at føle mig endnu mere ensom og endnu mere alene. Det er første gang, at jeg siger det her til nogen.